Så er Team Galjø ude og testfisk. Med nye motorer og det hele. Og kraftigt, ikke? Vi fisker. Og rundstykker. Ja, men vi tester motor. Jo, det er nice. Ja. Ny haswing. Ja, og ny båd. Faktisk første tur med det hele. Så vi skal jo være klar. Hey Sander, det er kraftigt med Sander. Hold det her ud. Ja. Ja. Kraftigt med. Det er fint. Det er fint. Sådan. Ej, nu skal jeg have billeder. Jeg tror lige fiske det område lidt med. Ja, jeg lægger lige... Jeg lægger os lige lidt derude af. Ja. Kraftigt. Det er flere år siden jeg fangede en sandart. Ej, hvor er det lækkert. Ja. Fedt. Det passer også med farven. Lige sæt på. Ja, stor dreng, mand. I caught a fucking sander on my lure. Prøv altså lige det der anker igen. Sådan. Jamen det går sgu da forrygende det her. Så stille og roligt her. Ja. Så. Jamen altså. Kæft, den er flot, mand. Det er helt vildt. Den er helt grå, den her. Fuldstændig Ja. vildt det der. Den er flot. Sådan det ikke er... Og for satan der. Servand. Der er godt gang i en her. Ja, det er lige lidt større.